Det var en vild oplevelse. Ja. Ja, jeg oplevede at dø. Ja, det er jo ret misundelig på. Jeg har jo været på sådan en rejse med hende for nogle år siden, og jeg husker ikke at have prøvet den del. Jeg synes også, det var vildt at prøve, men det er ikke lige så friskt for mig, men jeg er eddermame misundelig på, at du oplevede at dø. Det vil jeg vil virkelig gerne have, at vi hiver hende ind igen, og så hun kan slå mig ihjel også. Jeg vil gerne, altså det kunne være... Jeg tror allerede, at du har død mange gange, men ja. Ja. Men nej, det, altså også båndet mellem os kunne jo være spændende, hvis jeg også lige prøvede at dø, tænker jeg. Ja, bestemt. Helt, ja. Og også helt bestemt, hvordan du vil opleve det, fordi altså, ved jeg ikke, nu skal jeg ikke proklamere det for meget, så er der for mange, der gerne vil dø. Der gerne vil prøve at dø, ja. Det er det bedste, der nogensinde er sket for mig. Det oplevede, hvordan jeg døde. Er det bedre end noget, du har prøvet igennem hele din ungdom? Det er ubeskriveligt. Er det bedre end den første gang? Det er ubeskriveligt. Er det bedre end første forelskelse? Alt. Første kys? Alt. Første... Opløftet i sig selv 1000 gange. Alt.